Willkommen hier zum Bosser Weihnachtsfeier. Velkommen til Weekend Weekend. Jeg er i gang med morgengymnastik. Det er mine elever, kære alle sammen. Den første øvelse, vi skal lave, det er en nyere øvelse. I skal forestille jer, I går ned i knæ, så skubber I hoften ind under jer. Så ind under jer, skub hoften frem. Frem med skridtet, Felix. Og, så, og det er vigtigt, at knæene går ud over fødderne. Nu skal I forestille jer, I spænder en bue. En stor, tung, japansk bue. Og mens I trækker vejret ind. Og puster ud. Det er helt fint. Og det er vigtigt, når I laver det her øvelse, at I ingen tanker har, mine damer her. I må ikke have nogen tanker. Det er en udrensning, hvor man simpelthen ikke tænker nogen tanker. Så kører I knæene ud foran jeres, ud over fødderne. Hænderne om på ryggen. Trækker vejret ind. Og puster ud. Og svinger rundt. Det er en immunforsvarsøvelse, hvor I simpelthen, når hver gang I puster ud, forestiller jer, I puster alle negative bakterier ud af jeres mund. Hver morgen i 45 minutter. 45 minutter? Ja. Så laver I bjørneklo. Pas på, ikke rammer jer sidemand. Pas på, ikke rammer nogle bryster ved siden af jer. Og så laver I, så roterer I rundt. Stram i maven. Træk navlen ind mod din rygsøjle, Felix. Du skal trække navlen ind mod din rygsøjle. Lav bjørneklo. Ikke slap an. Bjørneklo. Slap an? Nej, bjørneklo. Du er en bjørneklo. Ja. Kom videre. Så kører I løs. I skal lave ringen. Så ligger I hænderne her. Ned i knæ. Ja. Navlen ind mod rygsøjlen, så puster I ud. Julie, har du brug for små øvelser her til dit travle liv? Så laver vi en bjørneklo igen. Så vender vi den bare rundt. Så kører vi en modsatte vej. Ja. Modsat? Modsatte vej. Du sætter også tempoet op nu. Modsatte vej. Ja. Okay. Så går vi ned i hunden. Det her, det er kinesisk morgengymnastik med Peter Myggen. Kom så. Nej, jeg vil ikke bruge det. Jeg går op i køkkenet. Jeg går med. Okay.